Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Sidst i The Age of the Sith Prologue. Nogle af de andre serier eller blade, som de er lidt mere tykke, hvor det går lidt længere tid. Forsiden af bogen, den hedder Star Wars Omnibus Tale of the Jedi Volume 1. Uncover the ancient history of the Jedi, the Sith, and even hyperspace in these earliest known stories of Star Wars. Odanora er meget fascineret af holokroner, som kan svare til historier om fortiden og hvad det gjorde dengang. Så er det noget, man så har sådan en slags Jabba the Hutt, som de har noget med at gøre. Han er her. En Jabba the Hutt, hvor at... At de kan forpulle andre fjenders hjerner, så de tror, at de har tabt krigen, eller de bliver dræbt, eller ikke bliver sovet tilbage. Og selv må rejse ud og finde galaks, planeter og andre steder, og deres nye rejse, deres rejse begynder. Det er roligt. Der bliver noget mere, så til vi ses igen fra Wicked Mantis. Hej hej. Jeg vil sige velkommen tilbage her på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Jeg har sagt i reviewen, anmeldelse, at jeg vil lave en recap, og det er samme dag, og I får lige lov til at se på alle de billeder, vi er igennem. Så vi starter lige med et lille forbillede her, som I nok har set i den første video, jeg lavede. Her får vi lov til at se siden. Og bagsiden. Og jeg har lavet en lille fortælling om, hvad der står i bagsiden, så hvis I vil gerne se det videre, så kan I trykke på pause og læse det selv. Så... Lad os gå i gang og se, hvad vi går igennem. Så har jeg sat mikrofonen tændt og taget farten lidt ned på videoen, så at jeg synes, den blev lidt for lang. Så lad os dykke ned i det og se, at jeg fortæller lidt om lidt af de forskellige sider. Og den første side, vi kommer til, det er så selvfølgelig den første cover fra den første hæfte, inden de sætte det sammen i en stor bog til en omnibus. Og rigtig fed cover, synes jeg, det må jeg sige. Næste side kommer vi der, hvor der er en lille intro, at det er 5.000 år før Valders Jamen fra Star Wars episode 4 af New Hope. Og en lille fortælling om om historie og det. Og så møder vi Odan Ure og Oro, hvor de fortæller lidt om fortiden med holokronerne og scrollsene og sådan lidt forskellige. At Odan Ure går meget op i historie, og han er sådan en Jedi bibliotekar. Og her ser vi så Jory og Gavs første sete, hvor vi ser, at de to arbejder på sådan et Starbase-agtigt med Arbe, som de arbejder for. Og så møder vi prinsesse Teta, eller kejserinde Teta, som også har navngivet sin planet, kejserinde Teta-planeten. Og Odan Ure fortæller lidt om battle meditation og sådan lidt forskelligt. Hvordan det fungerer, og hvordan det kan vende krigen med dem og sådan nogle ting. Og næste side ser vi så et frygteligt tragedie, hvor vi ser Gav og Joris forældre komme i krydsild i krigen, og
ender med at ikke overleve det. De ender med at dø. De bliver, deres skib eksploderer, og så må Gao og Jory fortsætte deres rejse selv, opdage nye verdener og galakser, og kortlægge deres galaksemap til arbejde. Og det var så det i den her lille prolog. Tak fordi I vil se det. Jeg vil sige tak fordi I så den her lille kort video, og at se billederne igennem, og lige hvis I kunne læse det, så kunne I også læse det. Og det handler meget om Gao og Jory, og deres rejse, og deres svigt med deres forældre, og alt det der. Og som jeg har fortalt i den tidligere video, jeg er stort fascineret af Star Wars historier før selve filmene og tv-serierne, at det har taget 5.000 år før Luke Skywalker og kampen om Battle of Yavin. Så rigtig, rigtig fed. Så tak fordi vi ser videre, og så skal vi i gang med den næste kapitel. Det hedder The Golden Age of the Sith, som er illustreret med Duncan Fregredo, som også tager 5.000 år før, eller før Battle of Yavin. Så håber I vil se mere med. Hej.